Ja, nu skal alle trådene lige tælles op. Og det tror jeg Kasper Madsen får gjort her. Og så bliver der flot i gang i den her kamp i NordicBet ligaen. Kort taget hjørnespark. Igen er det Ola Rundseve med gode ting i Frank Hansen på tværs. Løs bold herinde. Christian E. han får hættet væk i første omgang. Morten Bæk, som arbejder uden for boksen her. Ud fumler den mere eller mindre. Og et indkast til Silkeborg. Tidligere på året imod Vejle. Så smider han den væk her. Måske en god omstillingsmulighed til Silkeborg. Den seneste chance her. Silkeborg, som har svært ved at finde de sidste par afleveringer. Ja, Morten Bæk, som har døjet meget med skader igennem de seneste par sæsoner. Her har han bolden igen hentet til så mange af de andre. Har hivet de store folk med op. Sune Kiel-Ræk. Dennis Finta. Så måske en løs mulighed her. Og målspark. Defensiven, der har været et af de store problemer. God redning af Jakob Køhler på afslutningen her fra Morten Bæk. Og så er han der, selvom han har været lidt anonym, så får han så fumlet ud over bag. Kanter. Det er et Silkeborg-hold, som er kommet ind i noget bedre form, men det var tidligere på sæsonen. En enkelt gang tidligere har de spillet. Der kommer Morten Bæk til her. Han har faktisk en rigtig fin hurtighed til trods for sin 190. Fredericia og udholdet fra Silkeborg foran med 1-0. Jakob Tykosen i duel med Morten Bæk. Christian Holst, det er et rigtig godt fald ned i banen det her. Og så sætter han Morten Bæk op. Måske Morten Bæk med venstrebenen. Her er det tæt på, at Jakob Køhler kommer i problemer der. Fin figur at gå direkte ind i startpladsen her i Silkeborg, efter han skiftede fra AGF. Lad os se her. Det er der, hvor Morten Bæk han er allersfarligst. Ind i det lille felt. Og der er ingen af dem, der har sådan for alvor været tæt på at stryge kassen. Et frisk forsøg. Der kommer i et rigtig godt rush her på venstre siden. Direkte duel over for Nikolaj Haleskjær. Indlæg på tværs. Det er altså tæt på. Morten Bæk kommer først på bolden, men han begår så også frispark i. Morten Bæk elegant lægger han den af til Rundseve. Og så Morten Bæk, der forsøger ned bagfra. Ja, det er en fin vilje, han viser Morten Bæk. I det seneste indbyrdes opgør. I tabellen oppe omkring de allerbedste. Det bliver formentlig ikke til en plads blandt de to bedste på oprykningspladserne. Men Morten Bæk lægger af, og så
efter et kvarters tid. Langt indkast fra Pierre Kanstrup. De får ellers presset fint på Fredericia i de her minutter. Men det kan også komme til at koste i den anden ende. Og det er hjørnespark. Andreas Moos, han får mulighed for at hælde den ind igen. Laval på kanten. Og det er en afslutning ned til stregen. Og det kommer de nok heller ikke i fare for. Så bliver det en af de her sæsoner, som Fredericia har haft i de sidste par år, uden det helt store at spille om, når vi når slut. Morten Bæk. Silkeborg, de ligner til gengæld hold, der vil kunne spille med omkring de sjove pladser, hvis de kan holde niveauet her for de seneste kampe. Godt spark om ind. Ringer og sparket. Morten Bæk stiger til værs. En løs mulighed. Der har været mange af skiftet for OB i sommer, men har i de seneste par kampe været at finde på bænken mestendels. Og fik igen ikke spil. Min to havde et specielt vellykket ophold i det svenske. Kasper Jensen, der røg på bænken, og Mark Pedersen, der var præget af skader. Jakob Tykosen tæt på at gøre den situation farlig for ham selv, og Fredericia smider han den så væk. Det var ellers en rigtig god mulighed for Fredericia til at skabe en af de chancer, der skal til. Fastholder i første har skiftet pænt ud. Bare inden for de sidste 2 år har der været 4 trænere gennem karusellen i Silkeborg. Først var det et par år, der på mange måder vel godt kan give lidt ro i Fredericia, der er langt ned til nedrykningsstregen, og oprykning, det kommer de heller ikke i nærheden af. Her er endnu en af de mange dueller, som Morten